Jeg fik en invitation fra min genbo. Han havde en farlig masse billetter til det her arrangement inde i Odense, der foregik i uge 34. Og der valgte jeg så sammen med min hustru at deltage. Og jeg synes, vi havde en fantastisk oplevelse af en by i forandring og et fællesskab. Og da jeg så i slutningen af ugen blev spurgt, om jeg måske kunne tænke mig at være en del af det, så tog det mig et splitsekund at tage den beslutning, og siden har vi så været en del af fællesskabet. Der er jo virksomheder fra den mindre virksomhed til de helt store, altså Fyns allerstørste koncerner. Kendetegnende for dem alle sammen, så er det nogen, der gerne vil bidrage til et fællesskab. Det er nogen, der gerne vil gå ind og sige, at vi vil gerne sætte Odense og Fyn på landkortet. Det at være en del af sponsornetværket, den energi og den kraft, som man mærker der, den er smittende simpelthen, og det er rigtig fedt. Vi får adgang til nogle helt fantastiske oplevelser. Rent kulturelt, der kommer vi ud at se nogle ting, som vi ellers ikke vil komme ud at se. Det giver et kæmpe fællesskab og mulighed for at også vise sit personale, at vores virksomhed støtter kulturen og er med til at skabe vækst og bystolthed i den her by. Det synes jeg, man skal støtte op omkring, hvis man er en odenseansk fyns virksomhed, fordi det er så vigtigt, at vi kommer på landkortet. Der er mange andre byer om spillet, og der er det vigtigt, at Odense arbejder på at blive endnu mere attraktivt.